Nu var det ikke så længe, så er der folketingsvalg. Og i den anledning, så laver jeg interview med de forskellige kandidater. Og i dag, der har jeg inviteret Brian Bressendorf fra Socialdemokratiet. Velkommen til. Ja, tak. Brian, lad os starte med at fortælle om lidt, hvem du er. Jeg hedder Brian, jeg er socialdemokrat. Jeg er en forholdsvis ung socialdemokrat, kan man sige. Jeg er 31 år, så er jeg gift med Hege, og vi har to børn sammen. Den yngste er meget ung, kan man sige, kun 2 måneder, og den ældste er 3 år. Så arbejder jeg til daglig ved det danske skattevæsen, hvor jeg sidder med selskabsskat i den afdeling. Ja. Ja. Det er det. Hvor lang tid har du været socialdemokrat? Socialdemokrat har jeg været i mange år. Mm. Folketingskandidat har jeg været i 2,5 år, må det blive. Ja. Ja, men socialdemokrat har jeg været i mange år. Det, jeg tror, for rigtig mange, så er det jo noget, man et eller andet sted også fødes med. Så kommer der nogle ungdomsår, hvor man måske prøver at se, om man kunne finde på noget andet. Og jeg snuste nok også lidt rundt, inden jeg blev 18, vil jeg sige. For jeg har aldrig stemt andet end socialdemokratisk. Nej. Så et eller andet sted har det nok altid ligget i kortene, at jeg var der. Ja. Vordingborg Kommune. Hvad er det, der er så dejligt ved Vordingborg Kommune, siden du stiller op for det? Vordingborg Kommune er en af Danmarks smukkeste kommuner. Lad mig starte der. Fordi det er sådan set hele grundforudsætningen, der er. Ikke? Vi har fantastisk natur, og der er nogle fantastiske rammer for at kunne have et godt familieliv. Og når man ligesom tager det som forudsætning, så skaber det utrolig mange muligheder for os at kunne komme ud og bevæge sig. Kunne være med i forskellige foreninger. Og jeg tror måske også, det har været med til at tiltrække den type borgere, som der i høj grad bor i Vordingborg Kommune, hvis du spørger mig. Ja. Så bor der i høj grad en gruppe borgere, som er meget engageret, som rigtig gerne vil deres lokalsamfund, som gerne vil gøre en forskel, som gerne vil være frivillige, som stiller op til ting, og som altid er villige til at tage en snak og finde ud af, hvordan kan vi gøre det bedre. Altså man hører jo faktisk rigtig mange steder i kommunen, hører man sådan noget med, at hvis bare der er tre, der står uden for en brosen, så har vi nærmest dannet en forening. Ikke? Ja. Og det, jeg synes sådan set, det genspejler meget godt hele kommunen, at det er egentlig sådan, det er. Ja. Og det giver bare, det giver et fundament for at skabe gode borgere i vores børn. Det giver et fundament for at skabe det gode liv, og det er jo så det, vi både som kommune, som region og som stat skal understøtte, hvis du spørger mig. Du har også været meget aktiv og været meget ude på en anderledes måde end de fleste kandidater har. Du har blandt andet været ude i praktikker i de forskellige offentlige institutioner og også nogle private. Ja. Hvordan kan det være? Altså for mig vil jeg sige, jeg har en sådan generel grundopfattelse af, at der er kommet længere imellem os og Christiansborg. Og det er sådan set, det er der mit politiske ståsted også starter. Det er vi nødt til at gøre op med. Hvis vi skal have tillid til hinanden, hvis vi skal have skabt et bedre velfærdssamfund, hvis vi skal sikre, at vores børn har det bedre i morgen, end vi selv havde det, så tror jeg meget på, at den afstand, den må ikke blive for lang. Det betyder så også, at vi skal sætte nogle krav til dem, der faktisk gerne vil påstå, at de er politikere. Mm. De skal på en eller anden måde komme ud og lytte. De skal på en eller anden måde forsøge at lære og faktisk se, hvad er det egentlig, der er sandheden. Altså bare for at tage et eksempel, så Danmarks Statistik sidder lige nu med nogle tal, der siger, at normeringerne på børnehaveområdet, de ligger på 6,2 børn per voksen. Det er jo bare slet ikke det, der er virkeligheden, hvis man faktisk så kommer ud i en børnehave og får set virkeligheden. Fordi den virkelighed, der mødes der, det er rigtig mange, de oplever, at der er 2 pædagoger til ca. 22 børn. Hvilket er en noget anderledes normering, må man sige, end den, der arbejdes med. Det er mere for at sige, når man som politiker sidder og får en masse tal serveret, en masse rapporter, så er det én ting, og det skal vi også støtte os op af. Men vi er også nødt til at gå ud og finde ud af, hvad er det egentlig, den oplevede sandhed er. Hvad er det egentlig, der sker, når vi kommer helt ud i systemet? Og det er bare en helt anden hverdag, der opleves, end den, vi nogle gange får præsenteret på tal. Så derfor har det været meget, meget vigtigt for mig at komme helt ud og mærke, hvad vil det egentlig sige at være skolelærer i dag? Hvad er det for en dagligdag, de skal få til at gå op? Hvad er det for en type elever, der sidder? Fordi selvom jeg er forholdsvis ung, og det måske ikke er så mange år siden, jeg har gået i skole, så som det er for nogle andre kandidater, så...
Så der er sket meget, og der er så også nogle ting, hvor jeg med gro i stemmen må sige, at det har vi altså ikke fået, det har vi ikke fået gjort op med. Mm. Har du fået øjnene op for nogle ting, som du ikke havde regnet med? Ja, meget, synes jeg. Meget. Jeg synes stadigvæk en af de, det lyder næsten grimt, ikke? Men en af de næsten grummeste oplevelser var nok mit besøg ude i ældreplejen. Altså, vi hører mange historier om, hvordan de ældre har det i dag. Vi hører mange historier om, hvor hurtigt vores socioarbejdere de løber. Jeg husker den første mand, jeg var ude at besøge her. Jeg mener, hvis jeg ikke husker helt forkert, så havde vi 3 minutter til ham. Det var så det. Men vi havde så også i lommen en telefon, en akuttelefon, som efter personalet sagde, ringede sådan cirka gennemsnitlig 10 gange på sådan en aften. Det var der så ikke afsat tid til. Så derfor så vidste man, at hvis man skulle nå sin aftenvagt, så var man nødt til at løbe en lille smule hurtigere alle stederne. Man skal altså løbe hurtigere end 3 minutter ind til en ældre mand, som ikke har haft besøg hele dagen, hvis familie ikke bor i nærheden, og som et eller andet sted bare står forvirret tilbage. Den følelse af at løbe ind i et hus, undskyld udtryk, kaste nogle piller i halsen på ham, hjælpe ham med en støttestrømpe, og være ude igen, hvad der vel tilsvarer 1,5 minut senere. Den gav mig en kæmpe klump i halsen. Mm. Og jeg synes ikke, det var værdigt over for den ældre. Mm. Jeg synes slet ikke, det var i orden over for det personale, der skulle ud i det. Og så må jeg et eller andet sted bare sige, for mig er det præcis det billede af, at vi er begyndt at miste velfærd i velfærdssamfundet. Og det er noget af det vigtigste for mig til det kommende valg, det er at sige, lad os nu få velfærd puttet ind i velfærdssamfundet. Fordi hvis vi bliver ved med at fjerne det, så er der altså ikke noget fundament tilbage. Nej. Og vi kan jo heller ikke være bekendt, eller hvad? Vi kan bestemt ikke være det bekendt. Mm. Altså, vi har jo at gøre med ældre mennesker, der har været med til at bygge det her samfund op, ja. Som har gjort fantastiske ting, som igennem årene har opbygget det, som var det velfærdssamfund, der jo sådan set også sikret, at jeg kunne blive til noget. Mm. Fordi altså, lad os nu huske det, der er mange af os, der er kommet godt ud på den anden side, men som måske ikke har haft de bedste forudsætninger heller, ikke? Mm. Og det synes jeg bare er vigtigt at sige, at det er sådan set det velfærdssamfundet kan. Og når det arbejder på sit bedste velfærdssamfund, så er det jo en kæmpe fortjeneste. Fordi at vi får hævet folk over på den rigtige side. Og i stedet for at kun have problemer, så begynder vi altså at se løsninger, og vi begynder at få noget til at køre i den rigtige retning. Det er det, vi kan, når vi hjælper hinanden. Ja. Der skal jeg altså lige retfærdighedsvis sige, at i Vordingborg Kommune, der er det noget af det bedste ældrepleje, der er. Ja. Det er meget, meget værre i andre. Man hører jo steder, hvor man tænker på at skære ned på rengøring til hver 5. uge, for eksempel. Eller, det har vi allerede gjort nogle steder. Du er fuldstændig ret. Det fik jeg så ikke sagt. Vordingborg Kommune er faktisk et af de bedre steder. For mig er det en lille smule skræmmende, helt ærligt, at Vordingborg Kommune er et af de bedre steder. Ja. Fordi det fortæller mig noget om, at vi simpelthen har skåret alt for langt ind til benene. Det her, det skal ikke opfattes som et angreb på vores kommuner. Mm. Vi har sådan set rigtig mange kommuner, der gør det super godt og gør deres absolut bedste. Men sidder man med en økonomi, som vi for eksempel gør i Vordingborg Kommune, som er så presset på grund af nedskæring efter nedskæring, som er lavet oppefra og ned, så ender man altså ud i, at den pleje, den service, der er tilbage, den bliver dårligere og dårligere. Mm. Og det synes jeg ærligt talt ikke, vi kan være bekendt. Og jeg tror faktisk også, vi mister rigtig, rigtig meget på vejen. Ja. Nå, men det var en lille introduktion. Vi skal jo have fat i nogle politiske emner. Ja. Og når vi nu alligevel er ved ældreplejen, så kan vi jo starte med sygehusene og sådan noget. Mm. Fordi at der er jo en plan, fra regeringen nu, om at vi skal nedlægge regionerne og så lave bestyrelser på sygehusene i stedet for. Det lugter lidt af privatisering, kan det ikke? Det lugter af, jeg ved faktisk ikke, hvad det lugter af. Det lugter af mangel på vision, det lugter af et hurtigt greb til, man tror, man kan løse noget, og så lugter det af en afdemokratisering, synes jeg, mm. af fællesskabet og af velfærd. Ja. Men er det ikke lidt spild af penge med regionerne? Ekstremt. Nej, med regionerne? Ja, så fanger du. Det var så meget godt. Nej, det er spild af penge at lave det, som regeringen lægger op til. Okay. Regionerne er ikke spild af penge. Okay. Regionerne er... Men jeg tænker jo bare, det er vel en masse penge i administration, man kunne spare der.
der er ingen tvivl om, at der er administration. Det vil der jo være rundt om et kæmpe væsen som det danske sygehusvæsen. Mm. Altså, vi kan ikke undgå, at der er administration. Og jeg vil bare lige for at gøre det helt klart, hvis man laver den løsning, som regeringen lægger op til, hvor man så siger, jamen, så skal vi have en bestyrelse, så skal vi have flere forskellige bestyrelser rundt omkring, som så skal dække, hvad lægger de op til, cirka 4 kommuner, ikke? I sådan nogle klumper. Altså jeg ved ikke, man skal godt nok ikke have oplevet meget af, hvordan det offentlige plejer at køre på den her måde, fordi hvad er det, der sker, når vi laver sådan nogle såkaldte omorganiseringer, ikke? Jamen det, der sker, det er, at hver af de her klynger, de begynder at skal have noget ledelsesstøtte rundt om, så de skal have nogle analytikere, en masse akademikere, som kan hjælpe dem med at være forberedt til møderne, som kan hjælpe dem med at tjekke de tal, der kommer inden fra den øverste bestyrelse. Er det nu også de rigtige? Og så videre, så videre. Stille og roligt får du altså opbygget en meget større akademisk base, end det du har i dag. Så jeg er sådan set bange for, at man kan sige, at de udgifter, der er i dag til de ikke varme hænder, at de bliver meget højere i den fremtidige løsning. Derudover så mister vi jo fuldstændig det link, der skal være ud til den demokratiske proces. Ja. Altså hvis du ikke længere kan gå over til en folkevalgt politiker og sige, ved du hvad, det har du sgu ansvar for. Det synes jeg ikke er okay. Jeg synes, det er egentlig forkasteligt, at vi står tilbage sammen med noget, der jo minder om for eksempel det danske skattevæsen, hvor så kan man sige, om det gik så skidt. Ja, det var da overraskende eftersom, at man fjernede over halvdelen af personalet. Ja. Altså alle kunne jo have forudset, hvad der skete i skat, og jeg vil sige det sådan, det hører vi jo allerede i dag nu om sundhedsvæsenet, ikke? Altså hører vi, er det den vej, man er på vej ud af, hvis man laver det her? Ja. Det er jeg super bange for. Jeg ønsker slet ikke, at vi skal gå i den retning. Nej. Fordi vi har faktisk enorme problemer. Jamen det er der jo. Altså du for eksempel, lad os bare gribe det nærmeste Ringsted. Omkring brystkræftscanninger, hvor at man lige sprang en 700, en 1000 over, ikke? For at spare. Hvordan kan vi gøre det bedre? Når det kommer til det danske sundhedsvæsen, så er der rigtig mange steder, vi skal tænke. Må jeg ikke starte det, som man måske nogle gange forbinder med, jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det, starten? Ja, ja. Læger. Vores helt store udfordring her i kommunen, og sådan set også i de omkringliggende kommuner, det er et, at vi altså begynder at se, at de læger, de praktiserende læger, vi har siddende, de går på pension lige om lidt. Ja. Der er ikke nogen nye. Mm. Så vi ved sådan set ikke, hvordan dig og mig, vi skal komme til lægen lige om lidt. Ja, vi kan hente jo bare nogen fra Indien. Så, ja, det håber jeg ikke, vi gør. Vi har allerede nu, ikke, er vi nået dertil, hvor der laves dokumentar om de udfordringer, som kommer, når vi henter udenlandske læger ind. Det er slet ikke, fordi jeg har noget imod udenlandske læger. De må super gerne komme. Vi har også brug for dem. Det er mere for at sige, vi skal helst ikke nå dertil, hvor det danske sundhedsvæsen baserer sig på udenlandske læger. Mm. Altså, man har jo overvist, har man jo vidst, at den her udfordring ville komme. Man kunne have skruet op for optaget på lægeuddannelsen. Man kunne have gjort det bedre. Man kunne have krævet af de unge læger, at de skulle ud og skabe praksis rundt omkring i landet. Man kunne have lavet uddannelser, som ikke bare lå i København. Altså, det er først det, vi er i gang med nu. Med en socialdemokratisk formand for Region Sjælland, så begynder vi nu at sige, okay, nu kan vi få en lægeuddannelse ud til regionen, ikke? Og forhåbentligvis kan det føre til, at andre får øjnene op for, at man altså ikke behøver bare være i København. Ikke? Nej. Så altså, der kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig at starte. Så vil jeg sige, så tror jeg rigtig meget er blevet centraliseret. Der har været mange centraliseringsøvelser igennem årene, ikke? Et med kommunerne, jo, der er blevet sammenlagt med amterne, med store sygehuse. Jeg er jo enig i, at vi skal samle noget ekspertise på nogle af de meget svære områder. Det er der ingen tvivl om. Mm. Selve ideen med at sige, at de største eksperter har vi samlet nogle enkelte steder, den giver sådan set god nok mening. Jeg tror heller ikke, der er nogen, der har noget imod, at hvis de rammes af meget alvorlige sygdomme, så skal de også enten køre længere eller blive transporteret længere i hvert fald. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har noget imod. Så stor er Danmark heller ikke. Men hvad skal vi kalde de der almindelige sygdomme? Akut opstået sygdom. Den sikkerhed, der skal være i, at der faktisk er nogen, der kan tage sig af os, når ulykken sker, det er altså nødt til at være tættere på. Mm. Vi hører stadigvæk grufulde historier omkring ambulancer, der ikke når frem i tide. Og det er jo altså ikke fordi, at ambulancerne har siddet og holdt pause. Vel? Det er jo fordi, at de er langt væk. Altså bare for at tage et eksempel, da jeg var med ude i ældreplejen, snakkede vi lidt om det. Og hører jo her, at når der kommer en ambulance, der skal køre op fra Næstved, jamen så står man altså nogle gange og skal vente i en halv time måske, nogle gange mere.
Er den situation et, det bringer den sociohjælper, som i forvejen har alt for travlt, og som skal nu stå tilbage for at hjælpe borgerne, det er jo stressende for den person. Mm. Det er forkasteligt. Men det er også forkasteligt, at vi risikerer, at folk, der har akut opstået sygdom, skal ligge og vente i over en halv time, fordi der ikke er en ambulance i nærheden. Så jeg vil sige, hele det der med nærsundhed, det er vi altså nødt til. Vi er nødt til at få rykket noget af det tættere på. Og der er der altså en masse ting, som jeg godt mener, vi kan gøre i vores egen baghave, for at sige det sådan. Ja, ja. Men det koster jo en masse penge, ja. Ja, men det gør det. Altså, ting koster penge. Ja, men prøv nu at høre her. Jeg bliver også sådan lidt... Jeg ved godt, at Socialdemokraterne får altid skudt i skoen det der med, at ting koster penge. Men kære venner, nu har vi altså i årevis sparet på hele det danske velfærdsområde. Uanset hvor jeg kigger hen i dag, så er der blevet sparet, eller som de borgerlige vil kalde det, der er blevet effektiviseret. Mm. Det er godt nok ikke det, man oplever, når man er derude. Hvad? Hvor er pengene gået hen? Jamen, vi kan jo læse, i går kunne vi for eksempel læse, at konsulentforbruget igen er steget fra statens side. Det stiger også i de fleste kommuner. Vi bruger rigtig, rigtig mange penge over i det private. Vi bruger penge over i at skulle privatisere noget af for eksempel hjemmeplejen og andre ting har vi forsøgt os med. Nogle gange går det så galt, og så skal kommunen alligevel ind og redde og ender med at stå med regningen. Ikke? Ja. Og så lige den helt store del af den her pengepunkt, skattelettelser. Altså nu har vi i de sidste 4 år haft en blå-blå regering, en mørkeblå regering kan vi vel godt kalde den, som jo den store vision der har været at sænke noget afgift på nødder, og så gøre de dyre biler billigere, og så nogle topskattelettelser. Det er jo et helt misforstået og forkert brug af penge. Altså, hvis du kigger på de danske skatteindtægter, så ligger de sådan set forholdsvis stabilt, samtidig med, at vi er blevet et rigere land. Ja. Altså, vi kunne have hævet flere penge ind, hvis vi havde gjort det ordentligt. Og ikke mindst, hvis vi så havde lavet værd med at spare på dem, der sådan set sikrer, at vi får nogle penge ind i det danske skattevæsen. Ja. Vi ligger et godt stykke over de 100 milliarder nu, der ikke er blevet inddrevet. Ikke? Jo, det er jo alligevel en del. Jo. Ja, det er man hører jo en gang imellem, at der er nogen, der bliver snuppet i at have svindlet for mange penge. Ikke? Og så tænker man, hvad så med alle dem, der ikke bliver fanget? Ja, lige præcis. Altså jeg synes bare, nu sidder vi og kigger på det danske skattevæsen, som har mistet milliarder af kroner på grund af forfejlet tro på, at nogle IT-systemer var oppe at køre, og man derfor fyrede mennesker. Det gjorde man jo sådan set inden, at man mente, det var oppe at køre, ikke? I effektiviseringens navn. Og så har der været nogle svindelsager og sådan noget. Ikke? Men altså, det er rigtig, rigtig mange penge, vi taler om i sidste ende. Det er penge, som er forsvundet fra vores velfærd. Men i sidste ende vil jeg sige, når man har det fokus på, at alt skal effektiviseres, ikke? Ting ender altså også med at blive dyre. Når jeg er rundt i kommunen, altså jeg bruger rigtig meget tid på at banke på folk større, mm-hmm. For egentlig at få en lidt dybere snak om, hvor står de, hvad er deres dagligdag. Og en af de historier, jeg nogle gange møder, det er historien om en mor for eksempel med nogle børn, ofte drengebørn faktisk, som måske er ramt af noget ADHD, som måske er ramt af noget ordblindhed. Og historien om, hvor svært det er at få hjælp. Historien om, hvor mange år der nogle gange går. Vi ved jo sådan set godt, hvordan vi skal hjælpe ordblinde børn. Vi ved jo sådan set godt, hvordan vi skal gøre det bedre for nogle af de børn, der har diagnoser, ja. Som der så også bliver flere og flere af. Hvordan kan det være? At der bliver flere og flere med diagnoser? Ja. Er det fordi, vi er bedre til at kommer der bare flere, eller er det fordi, vi er bedre til at ligesom spotte dem? Jeg tror, det er begge ting. Altså, jeg tror ikke, at man skal ikke afvise, at vi er jo klart er blevet bedre til at spotte det, og vi har også fået sat noget mere viden omkring ADHD for eksempel, ikke? Som gør, at flere kommer ind i den kategori. Men jeg vil så sige, at jeg tror også, at vi er med til at skabe en eller anden form for stressniveau i det danske samfund, som gør, at vi er med til at presse vores børn derover. Altså bare for at tage det, vi hører en del fra pædagogerne nu, ikke? Det er, at hvis du bare går tilbage til 90'erne, så i børnehaven var der sådan set ikke puslebord i rigtig mange af børnehaverne. Mm. Fordi at når børn startede i børnehaven, så var de egentlig blefri. Det er de ikke i dag. Når børn starter i børnehaven i dag, så har de i stadig større grad behov for puslebord, fordi der skal skiftes flere. Så set alle børnehaver er integreret vuggestuer også, ikke? Ja, men det er de så også, men også på skiftet over til børnehaven. Ja. Det er jo sket af to grunde, ikke? Et, fordi vi har gjort det tidligere.
Altså, du kommer nu tidligere i børnehaven, end du gjorde tidligere, ikke? Hvorfor? Jamen, fordi at det er dyrere med en vuggestueplads, end det er med en børnehaveplads. Og okay. I den anden ende er det billigere, hvis vi kan få sendt dem over i skolen, ikke? Så nu er jeg jo så fra 70'erne, ikke? Der var jo mange kvinder, der gik hjemme og sådan. Det var det også. Nu er der jo flere, der er kommet, altså, hvor det er to indtægter i familierne, så er der jo en, der skal passes, ikke? Men jeg tror bare, når vi oplever noget af det, som jeg har fortalt før, ikke, med meget lave normeringer, så er der altså heller ikke dem, der er ikke de voksne rundt omkring vores børn, som skal hjælpe dem til for eksempel at blive klar til at smide blæen. Mm. Der skal hjælpe dem til at kunne lære konflikter osv. Det betyder, at vores børn, tror jeg, bliver en lille smule langsommere i det her. Simpelthen fordi vi har skruet ned på, hvor mange voksne der er rundt omkring dem. De er stresset. Og de er så stresset, ikke? Fordi det er jo det, vi ser. Altså, jeg kan jo se det i min egen datter, er 3 år og går i børnehave. Og jeg kan jo sagtens se, at når der er 2 voksne til 22 børn, er der sygdom, så slår man 2 stuer sammen, så er der 44 børn og 3 voksne. Ikke? Mm. De løber rundt. Altså, jeg kan jo se det allerede, når jeg afleverer om morgenen, ikke? Altså, så er øjnene jo nærmest ved at falde ud af hovedet på sådan en pædagog, fordi der er 1000 ting, de skal. Ja. Og der er ikke ressourcer til det, der er ikke overskud til det. Det betyder jo også, at man kan sige, når alt det her, de skal lære, alt det her, der skal gøre dem til fuldendte mennesker, det kan der ikke tages hånd om. Altså, der er simpelthen ikke nok ressourcer til at gøre det. Og vores pædagoger gør alt, hvad de absolut kan. Men det her, det er simpelthen umuligt at nå. Og det ved man selv, hvis man har børn, at det er altså begrænset, hvor mange man kan tage sig af. Min han går så i skole, men det er jo det samme billede. Altså, med skolelærer, og der bliver syge, og så er der vikar, og så er der anarkistiske tilstand i klasserne, ikke? Altså, min point er sådan set bare, at vi er nødt til at forvente den her udvikling op. Vi er nødt til at erkende, at vi kan faktisk godt få hele mennesker ud af os alle sammen. Men det kræver også, at vi, når vi har noget viden, at vi så tør sige, jamen ved du hvad, der er noget ordblindhed her, lad os nu få hjulpet dig videre. Fordi hvis vi gør det fra start af, når vi ved det, så ender vi altså med at spare penge i den anden ende. Mm. Og der er noget med at sige, ja, ting koster. Vi har lige siddet og kigget på, nu bliver det teknisk, ikke? Men man har siddet og forsøgt sig med sådan nogle sønmodeller, sådan nogle socialøkonomiske modeller, hvor man på socialområdet har forsøgt at sige, hvor lang tid tager det egentlig, og har vi noget bevis for, at når vi investerer i sociale indsatser, at så har det en effekt på den længere bane. Og da de der møder, de ligesom kom, og Finansministeriet skulle komme med tallene, så fortæller de så, at de har sat ind, at det tager 6 år på tilbagebetaling. Og vores første reaktion som socialdemokrater, ja, det var jo sådan set at sige, jamen hallo, hvorfor har I ikke sat en længere tid ind? Fordi det kan jo godt være, at det tilbagebetaler sig efter 15 år, for eksempel. Mm. Ikke? Og deres svar til det er sådan set det, der stadigvæk chokerer mig i dag, at de kunne ikke finde en eneste af de sociale indsatser, som ikke havde tilbagebetalt sig efter 6 år. Okay. Hvis det er der, vi står, Karin, altså, så er det da bare om at komme i gang. Mm. Hvis vi allerede efter 6 år har fået tilbagebetalt de penge, vi har brugt på en social indsats, hvorfor sidder vi så på hænderne? Ja, men der er jo ikke sådan, det er jo ikke sexet med forebyggelse. Altså, det er jo mere bedre at løse problemet, når det er der, ikke? Altså, man kan jo ikke måle forebyggelse på vælgere. Jeg behøver ikke at være en sexet politiker. Nej. For mig at se, så er det vigtigt, at vi får løst udfordringerne. Ja. Hvis politik begynder at handle om kommunikation, hvis politik begynder at handle om strategi, så kan vi lige så godt give for tabt, tror jeg. Ja. Altså, vi må simpelthen aldrig nå derover, hvor at politikere kun tænker på, hvad der er det rigtige, vi kan gå ud og sige. Hvordan kan jeg virke som den hårde, store mand? Altså, for guds skyld, så lad Trump komme til. Er vi ikke lidt der nu? Jo, hvor der er nogen, der er ude og sige, vi har et problem. Ja. Her er en løsning. Det kan godt være, den er dyr, men... Men hvad hedder det? Nu gør jeg noget ved problemet. Ja. Se mig, ikke? Præcis. Er vi ikke allerede der? Jo, i høj grad. Og det er vi nødt til at rulle tilbage fra. Ja. Altså, vi er nødt til at komme tilbage til at finde rigtige løsninger på problemer. Altså, for guds skyld, der er rigtig, rigtig mange områder i vores samfund, hvor vi har travlt, og hvor vi skal have gjort noget. Hvor vi har mistet noget i løbet af mange år. Og vi kan egentlig ikke være bekendt, synes jeg, og jeg tror også, det er derfor noget af den politikerlede, den opstår. Fordi man står tilbage med sådan et eller andet med, at hver gang der er det mindste problem, så står der 50 politikere og råber i munden på hinanden og siger, jeg har løsningen.
jeg tror, det der er behov for, det er egentlig, at man sætter sig ned og siger, hvad er det egentlig for nogle løsninger, vi allerede har sat i gang? Mm. Fordi nogle gange har vi jo faktisk lige lavet en lovændring. Ja. Og så kræves der allerede en ny lovændring. Ikke? Det er jo derfor, vi ender med lovtekster, der fandme er så lange, at vi er nødt til at ansætte mere administrativt personale. Altså bare lige for at tage den. Mm. Hvis man ser på kommunerne, så er der siden mellem 2006 og 2016, altså på 10 år, så er der i kommunerne blevet ansat 56% flere akademikere til at sidde og lave analyser. Mens der i den samme periode er blevet ansat 14% færre pædagoger. Ja. Så der sker et eller andet i vores samfund med, at vi åbenbart skal over og bare sidde og analysere på, hvad hinanden laver, i stedet for faktisk at få nogle varme hænder ud, hvor der er behov for dem. Ikke? Ja, og det er jo så en af de ting, som du gerne vil være med til at gøre noget ved. Det skal vi have gjort noget ved. Vi kan jo lige så godt være ærlige og sige, jamen, du kan jo ikke gå ud og gøre det alene. Du skal jo have et flertal. Det er der ingen tvivl om. Altså, det... Jeg skulle lige til at sige, gider jeg kunne, men det ville jeg heller ikke kunne. Så er vi ude netop med Trump. Ja, jeg er nu meget glad for det demokratiske. Så nej. Sådan er det. Lad os lige blive lidt ved sundhed. Så har der været sådan nogle forslag om, det er jo meget, vi ved jo alle sammen, det er usundt at ryge og sådan noget, med at gravide skal have en bonus, hvis de ikke ryger. Altså, vil det være en idé, at belønne befolkningen for at holde sig sunde, så det ikke koster så meget i den anden ende. Der er også nogle skolebørn, der er blevet belønnet for at gå i skole. Jeg er sikker på. Dem, der pjekker. Dem, der pjekker? Ja, der er nogen, der pjekker, så får de x antal kroner, hvis de klarer en far eller noget, sådan noget. Nej, jeg kommunerne er skat. Nå, ja, det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Generelt set, så synes jeg, det er en dårlig idé. Jeg tror ikke på, at vi skal over i sådan et belønningssystem for at skubbe hinanden i den rigtige retning. Det tror jeg hverken, når det gælder karakterer, men heller ikke, når det gælder sundhed. Ja. Altså, på en eller anden måde, så må man jo sige, at vi skal over i, at det sunde valg bliver det, der ligger først for, og det er også det, der et eller andet sted er det billigste. Ja. Og der håbede jeg lige, at jeg kunne, at du ville sige, at jeg kunne trække mit fitnessabonnement fra skat. Jeg er ikke der. Også fordi jeg egentlig hellere vil have, at du gik til noget boldspil, så du kunne lave noget sport i fællesskabet. Så. Ja. Men det kan du jo så tage. Det, ja, nej, eller altså, fodbold, kontingenten eller et eller andet. Ikke? Jamen, det ville jeg så hellere, hvis det endelig skulle være. Ikke? Altså, jeg tror... Vi skal have fokus på vores allesammens sundhed, og det tror jeg faktisk særligt, vi skal her. De seneste tal, der kom ud her på gennemsnitslevealderen, viser jo, at de tre kommuner, der ligger dårligst i landet, det er Lolland nederst, Vordingborg lige ovenover, og så Guldborgsund. Det er altså de tre Sydsjælland, Lolland, Falster kommuner, som ligger dårligst, når det kommer til gennemsnitlig levealder. Så for guds skyld, vi skal have fokus på vores sundhed, fordi det der, det er jo, altså, det er jo også dyrt for fælleskassen i forhold til sygehus og sådan noget. Jeg vil ikke ind og bestemme, om folk de skal spise det ene eller det andet, eller om de skal ryge, eller hvad de skal, men jeg tror sådan set godt, at vi kan diskutere, at på en eller anden måde må vi godt sætte nogle grænser op. Ikke? Lige nu ser vi igen, at ungdommen begynder at ryge mere og mere, og sådan noget, det er jeg ikke super glad for, Marianne. Ja, fordi at folk på omkring min alder, som er midt i 40'erne, er jo begyndt at holde, altså holder jo i markant op med at ryge, som har haft røget meget, ikke? Vi har jo sagt, at vi skal have stoppet de unge, ikke? I at begynde med at ryge, ja. Fordi det er jo... Men hvordan gør vi det? Jamen jeg tror egentlig, vi skal tage nogle af de greb, som man kender andre steder fra. Altså det kan være sådan noget som at skjule tobakken i højere grad, ikke? Vi skal så blive bedre til at overholde de aldersgrænser, der er fastsat. Ikke? Mm. Altså, jeg ved ikke, det er jo næsten på ugentlig basis, at man ser sådan nogle test, hvor at unge mennesker har enten købt alkohol eller cigaretter. Ikke? Så hvis vi nu bare lige kunne hjælpe hinanden lidt med at faktisk overholde de her regler. Ikke? Kan vi ikke bare gøre ligesom i Norge? Så sætte priserne op? Sætte den 300% op i jo, pris? Det tror jeg sådan set, at det har en effekt. Det er der ingen tvivl om. Og jeg tror ikke, vi kommer udenom at sætte prisen op. Altså kigger man på cigaretprisen, og du tager inflationsgraden med ind, så er cigaretter jo ikke blevet dyre. Mm. Og det er vi jo altså nødt til at huske på, at cigaretter er jo ikke blevet dyre. Det kan godt være, at når man ryger, at man så synes, det er halvdyrt at ryge, men tager du inflationen med, så er det sådan set ikke blevet dyrere, end det var tilbage i 70'erne. Mm.
Så jo, jeg tror, vi skal gøre noget med prisen. Ja. Jeg tror ikke, at vi skal op på det norske niveau. Mm. Og så vil jeg også bare sige, at det, der jo så er sket i Norge, det skal man også huske på, det er, at man er gået over til et alternativ. Ikke? Altså, så er man gået over til snusen i stedet for. Ikke? Jo, jo. Så altså, jeg tror, vi vil, uanset hvordan vi vender og drejer det, så vil man stadigvæk indtage noget, fordi det også hører med til en ungdomsgeneration, at det er cool, og det er hipt. Spørgsmålet er, om vi kan finde noget, kulturen, der er bedre alkohol, alternativ. Ikke? Fordi alkohol er jo lige så farlig. Undskyld. Og jeg kunne ikke, man har svært ved at forestille sig en påskefrokost uden en kølle. Altså, jeg vil... Nu skal jeg ikke sidde og fortælle om min personlige alkohol-tendens. Nej, men altså, men som dansker... Ja, der er ingen tvivl om, at det er en del af hyggen, og det for mange af os er det en del af vores kultur og opvækst og sådan noget. Og det er jo på godt og ondt, ikke? Altså, fordi der er jo absolut intet galt i at tage nogen øl. Mm. Det tror jeg, vi alle sammen kan blive enige i. Men det giver os jo også på den anden side store udfordringer. Der er stadig rigtig, rigtig mange børn, der vokser op i alkoholiseret hjem. Og på en eller anden måde, så er vi også nødt til at få i tale sat det at få gjort noget ved det. Altså, når vi ligger dårligst i Norden på levealder, når vi kan se, at vi på rigtig mange sundhedsparametre ligger dårligst i Norden, så skyldes det jo hovedsageligt rygning og druk. Ja, jo. Der ligger vi jo så også højst. Der ligger vi så også højst, ja. Og altså, det er mere for at sige, det synes jeg, vi skal tage meget alvorligt. Ja. Og derfor tror jeg også, at prisen på cigaretter er noget af det, vi kommer til at skulle kigge på. Altså, jeg tror ikke, vi kan komme udenom det. Mm. Men faren, er den så ikke bare, at så tager man til Tyskland, og så køber man bare stort ind der, og når man alligevel køber cigaretter i Tyskland, så køber man så også et fladskærms-TV, og man køber også lige noget til bilen, og man køber også lige andre ting. Det argument har jo altid været der. Jeg tror faktisk, jo, det, altså man ser jo, at lige efter vi laver nogle lovændringer, så sker der ofte nogle hop, ikke? Og så stille og roligt, så udjævner det så faktisk også. Ikke? Altså er hernede, hvor der ikke er så langt. Det er rigtigt, men jeg vil sige, selvom folk gør det, så lever vi med det, der nu bliver taget. Der er jo også nogle begrænsninger på, og så kan det være, at man hellere skulle sige, at om de begrænsninger, de skulle ændres ned af. Ikke? Altså jeg vil sådan set hellere have, at vi går ind så og kontrollerer på, om folk de har det rigtige med, og der kan vi jo lave stikprøver og sådan noget, hvis det endelig var det. Altså, det vil jeg hellere over i, hvis det er for at begrænse det. Ja. Fordi det der med, altså... Du kan bruge den argumentation om næsten alt, ikke? Jamen, hvad så, hvis de finder det et andet sted, ikke? Ja, ja, ja. Det er jo også rigtigt. Hvad nu, men... hvis der kommer nogen, der bare, du ved, med kassevogne og smugler i kiosker og sådan noget? Og det vil der helt sikkert være. Ja. Altså, for guds skyld, det vil der helt sikkert være. Men vi er jo også nødt til som samfund at sige, hvor er det, vi gerne vil hen? Hvad er det, vi gerne vil tage som et ansvar? Mm. Og ja, altså, der er ingen tvivl om, når man står som ung menneske, så er der altså en forskel på, om man skal ned til Tyskland for at finde sin cigaret, eller om man finder den, når man alligevel er ude for at handle. Ikke? Ja. Og det betyder der noget. Så man kan sige, at den 40-50-årige ryger vil da sikkert køre til Tyskland for at handle. Ikke? Det, jeg sådan set er allermest optaget af, det er, at vi sikrer, at ungdommen de bliver i højere grad holdt derfra. Ikke? Mm. Så uden at blive formynderisk. Ja. Det var næsten en halv time sundhed. Det går stærkt, ja. Tiden. Emnerne, dem er der jo nok af. Lad os gå over i noget mere, lidt mere alvorligt, sådan noget som kriminalitet. Ja. Der er jo, vi har jo i Danmark nogle strafferammer op for forskellige kriminelle handlinger og sådan noget. Mange føler, at de er for slappe. Er de det? I det store hele, nej. Det mener jeg faktisk ikke, de er. Vi har nogle okay... Altså, hvis vi bare lige går nogle år tilbage, ikke, så troede vi faktisk på det der med, at man godt kunne ændre på folk. Mm. At man godt kunne sikre, at når man kom ind i fængsel, så kunne vi lave en indsats, der faktisk gjorde, at du kom ud på den anden side som et bedre menneske. Og det kan vi også. Ja, men altså, det lykkes jo ikke skide godt i øjeblikket. Nej, det gør det ikke, men der er også blevet skåret ned på de indsatser, der jo så sker inden i fængslet. Ikke? Altså, det er der, hvor jeg har det lidt sådan, vi kan godt blive ved med at skære op på straframmen, vi kan godt blive ved med at gøre hele den del dyre. Altså, det er det samme som, når vi kigger på anbringelse af børn og sådan noget i kommunen, vi kan godt blive ved med at anbringe flere og flere børn, som koster os virkelig meget. Mm. Men hvis vi samtidig skærer ned på forebyggelsen, ja, så bliver det bare værre i den anden ende. Ikke? Ja, ja. Og det er altså lidt noget af det, vi også ser på kriminalitetsområdet, ikke? Hvor at
jeg tror stadigvæk på, og jeg tror også, vi bliver nødt til at tro på, at man kan altså godt ændre på folk, man kan godt gøre en forskel. De fleste er ikke kriminelle, bare fordi at de er onde mennesker. De er den ene eller den anden årsag, er de endt der, ikke? Ja. Men man hører jo tit, at de unge kriminelle, der kommer ind, de får en uddannelse ind i fængslet. Desværre så den, der uddanner dem, det er jo så en rocker, der uddanner dem til at blive endnu mere kriminelle, ikke? Altså, men sådan noget skal vi jo have styr på. Ja. Altså, og det er jo det kunne jeg egentlig godt tænke mig, vi tog den debat, ikke? Hvordan får vi ændret på, når du sidder inde i fængslet, at den uddannelse, du får, det er også med et forbillede, som faktisk senere måske kan hjælpe dig ud på et arbejdsmarked, når du kommer ud på den anden side. Hvordan sikrer vi, at der er et liv til dig, når du kommer ud på den anden side? Fordi hvis vi ikke sikrer det, og det kan vi jo se, at det virker. Altså, ja. Vi hører jo alle sammen om de her eksemplariske tiltag, der er blevet taget, som oftest er kokke eller tømmer eller et eller andet i den stil, hvor de siger, hvor du vælger, jeg vil finde godt nogen af dem ind, der har siddet og rummet, ikke? Ja. Og de ender jo i stor grad ikke i kriminalitet, fordi de kommer ud til at få et job. De kommer ud til, at der faktisk er nogen, der for mange af dem for første gang i deres liv tager dem alvorligt, gider høre på dem og gider give dem noget at rive i. Og som også på en eller anden måde kan give dem noget modspil, når nu deres temperament stikker lidt af. Ja. Det tror jeg, at vi er nødt til at have mere fokus på sådan nogle indsatser. Vi skal jo sikre, at der ikke er rockere, der står og uddanner folk i fængslerne. Vi skal jo sikre, at man ikke bruger fængslerne som vævecentraler til indvandrerbander eller til rockermiljøet. Ja. Altså, det må jo ikke ske. Men Nej. Det kræver jo også, altså det bliver jeg bare nødt til at sige, det kræver jo, at der er ressourcer. Vi kan jo ikke engang få fængselspersonale til Storstrømsfængslet. Nej. Altså, og det er jo det, vi står i. Vi står der, hvor det er markant underbemandet. Så det vil sige, at de indsatte, der er, jamen de får et eller andet sted frie rammer. Det bliver dårligere for fængselsbetjentene, fordi de får det altså, de er i undertal, ikke, pludselig. Så de får det farligt. Og de indsatte, jamen de kan sådan set få lavet hverdagen, som de gerne vil have. Ja, ja. Det er vi nødt til at få ændret på. Og der tror jeg bare ikke, det der med straframme, det er sådan noget, der giver os en eller anden form for retfærdighed i. Og der er ingen tvivl om, taler vi om voldtægtssager, taler vi særligt om, lige så snart det handler om børn, ikke? Uanset hvad det så er, så giver det jo en ekstrem vrede. Ja, præcis. Så giver det en ekstrem vrede ind i os. Den føler vi jo alle sammen. Og vi har jo et eller andet sted lyst til ofte at råbe noget ud, som er meget grimt. Ikke? Og råbe nogle straframmer ud, som vi ellers aldrig ville tillade. Og der tror jeg bare, vi skal holde fast i, at der er vi ikke som land. Altså, vi synker ikke ned på det niveau. Vi mener, man skal straffes. Men vi er jo ikke op på, at der skal ekstrem lange straffe, eller der skal hvad hedder det, dødsstraf og alt sådan noget. Vi er jo slet ikke derhen. Fordi vi sådan set stadigvæk tror på, at man godt kan få folk ud på den anden side. Jo. Og det tror jeg altså, det skal huskes, samtidig med, at vi selvfølgelig skal have respekt for offrene, for det siger sig selv, at det siger sig selv, at har man gjort noget grimt, så skal man også have en straf, der er passende til det. Og så kan du helt sikkert finde eksempler på, hvor at du kan sige, at et eller andet mor har fået en lav straf. Ja, jo. Men nu tænker jeg klar, i forhold til men andre altså, lande, tænker jeg, ikke? Altså, jeg tænker jo på, at hvis, altså, hvis der kommer nogen udefra til vores land og laver et landkriminalitet og får, lad os sige, 3 år, det synes de er lidt. Fordi hvis det havde været i deres eget land, så havde det måske været 20 år. Ja. Altså, så de griner jo nærmest stadig. Ja, det tror jeg da sådan set, du kan have ret i. Jeg vil så sige, jeg tror ikke, man rejser til for at, altså, jo, det er der så nogen, der gør, der rejser til for at lave kriminalitet, altså, men det er jo ikke, fordi vi er et land, der tiltrækker kriminelle, fordi at vi har lavet straframme. Altså, jeg tror bestemt ikke, det er der, vi er. Vi tiltrækker kriminelle af nogle andre årsager, fordi der er en del værdi, du for eksempel kan hente ved tyveri og sådan noget, ikke? Og så kan du komme herop og snuppe nogle cykler, eller hvad det så er, ikke? Ja. Lave indbrud og andet, ikke? Ja, det er jo bare straffen, tænker jeg. Hvis, altså, der er jo altid en risiko for at blive snuppet. Sådan er det jo. Altså, sådan er det jo i alle steder. Men her er straffen bare mindre, hvis man bliver snuppet, ikke? Det er den. Og det tror jeg sådan set også, den skal vedblive, så længe at vores indsats, når du kommer ind i spjældet, den bliver ved med at blive bedre. Mm. Og det er ikke der, vi er i dag. Mm. Jeg vil så også sige, at nu har vi altså den udfordring, at politiressourcer, de bliver brugt alle mulige andre steder, end på egentlig at løse de kriminalitetsproblemer, som vi har rundt omkring. Ikke? For eksempel bruger vi massive ressourcer nede ved grænsen. Ikke? Ja. Og jeg ved godt, at Dansk Folkeparti har været ude og promovere sig med, hvor meget der bliver taget. Ja,
spørgsmålet er, om vi ikke havde taget det alligevel. Mm. Altså, og det er jo det, noget af politiet er ude at sige, ikke? Ja. Men ville det bare ikke være bedre? Vil det så ikke være bedre at bare lukke grænsen og så bare ansætte toller? Men det er fordi, du har en eller anden tanke om, at alle de kriminelle kommer udefra, eller hvad? Nej, men altså også smugler og alt sådan. Altså, at man lukker grænsen, så er der mere kontrol. Jamen, du kan godt lukke grænsen, men du kan sige, i princippet har du gjort det i dag. Altså, du har lavet en grænsekontrol, ikke? Mm. Som jo sådan set betyder, at vi tjekker de fleste, ikke? Jo. Hvor men vi kan da lige så godt gøre den permanent, i stedet for, at den er, hvad er det, at det er noget, der hele tiden skal genforhandles. Men hvad er det, man finder? Spørgsmålet er bare, bruger du dine ressourcer klogt der? Mm. Altså, hvis vi bare lige går lidt tilbage, ikke? Og politiet er jo selv ude at sige det, at de havde formentlig med den metode, som man brugte inden grænsekontrollen, ikke? Med de selv samme metoder, så kunne de formentlig have fundet nogenlunde det samme, som de har fundet med grænsekontrollen. Ja. Så man kan sige, at lukke grænsen totalt, ja, det kan du da godt. Jeg tror bare, det giver en eller anden form for falsk tryghed. Fordi du vil stadigvæk, altså du vil stadigvæk nemt kunne køre ind i landet. Du får stadigvæk ikke stoppet alt. Det er simpelthen ikke muligt. Og bare lige husk på, det her var der jo også dengang, vi havde en lukket grænse. Ja. Jeg tror ikke, det er den vej, vi løser det. Jeg vil sådan set hellere have, at vi frigav nogle af politiressourcerne til at være til stede ude i lokalområderne. Altså i dag har du ikke en lokalbetjent. Det vil sige, meget af den kriminalitet, som jo opleves i et lokalområde, den er også i et lokalområde. Altså, ja. Det er unge drenge, som mangler noget at lave, fordi at vi har lukket ungdomsklubben, fordi det var der ikke længere penge til. Og derudover så har vi ikke givet dem det, de havde brug for i deres ordblindhed, i deres ADHD og alt muligt andet, op igennem deres opvækst. Og nu står de så tilbage med at sige, at der er sgu ikke rigtig nogen, der gider mig. Jeg kommer fra en halsløj familie, og samfundet har åbenbart også opgivet mig. Ikke? Kan lige så godt gå ud og lave noget ballade. Altså det må vi jo se altid, de her mennesker. Ikke? Ja. Vi er bare overhovedet ikke blevet bedre til at løfte det. Mm. Det vil sige, så står vi tilbage, og noget af den kriminalitet er blevet grovere. Noget af den er samlet sig i nogle grupperinger, som kan, hvad skal man sige, opildne hinanden. Ikke? Og så ender vi ud i nogle rigtig grimme scenarier. Men det er jo ikke fordi, at de, altså hvis du kigger på bandemiljøet, på rockermiljøet, altså det er jo unge mennesker, som er født og opvokset i landet. Og det er det jo også med indvandrerbanderne, altså selvom det jo lyder som om, at det er nogen, der kommer udefra, så er det jo altså unge mennesker, som er født og opvokset i vores land, og som nu er havnet i det helt forkerte spor. Ikke? Ja. Skulle vi ikke prøve at sige, hvordan kan vi stoppe det? Ja. Men har det ikke også noget at gøre med, at det ligesom er dyrket i ghettoer, for eksempel? Der er ingen tvivl om, at hele det der ghetto-miljø, det skaber en forkert paradigmesamfund, er det ikke det, man også... Ja, parallelsamfund. Der er jo ingen tvivl om, at de er der. Der er ingen tvivl om, at tager du ud i nogle af de her ghettoområder, så oplever du også det. Men jeg vil sige, noget af det, du allermest oplever, når du kommer derud, det er den her fornemmelse af, at vi alligevel tabte samfund. Altså jeg kan tydeligt huske, jeg boede i Odense på et tidspunkt, og havde et par venner, der var flyttet til Vollsmose. Og de var sådan set velfungerende. De var mørke i huden, men var velfungerende unge mennesker. Men deres oplevelse af at bo derude, og på trods af, at de var i gang med uddannelse og alt muligt andet, følte de, at de sådan set var samfundets tabere. De ja. Følte, at man så ned på dem. De kunne næsten ikke engang komme kørende hjem til deres bolig, uden at blive stoppet og visiteret af politiet. Mm. Og hele deres fornemmelse for, hvordan samfundet så på dem, den ændrede sig faktisk ved at bo der. Ja. Så man kan sige, noget af det der, det skal vi altså også huske på, det vokser børn og unge op med. Ja. Og derfor så vil jeg sige, vi skal gøre op med ghetto, vi skal gøre op med ghettoområderne. Ja. Ja. Men det er jo ikke fordi, at folk i ghettoområderne bare sådan i sig selv er onde mennesker, men der bliver skabt noget forkert i de her områder, som er ekstremt socialt belastet, hvor du, og det skal vi også være ærlige om, du har ofte familier, det gælder både danske og udenlandske familier, som altså ikke har mange ressourcer til at give videre til deres børn. Så du har bare en meget, meget høj grad af social belastning, og det er jo den, vi skal ind og have gjort noget ved. Det tror jeg altså, vi er nødt til at holde fast i. Og det findes jo i alle kommuner. Altså, så bare nogle kommuner i større grad end andre. Undskyld, jeg vil sige, at i det store hele er vi i Vordingborg Kommune forholdsvis heldige, synes jeg. Altså, det er trods alt begrænset, hvor store udfordringer vi har med indvandring især. Ikke? Altså, vi har ikke så mange ghettoområder, som man har i andre kommuner. Men kunne man ikke forestille sig, at det kunne komme? Fordi det er jo... Det er jo hvis man nu bor i København, så er det jo billigere at bo hernede.
Jamen uden tvivl. Men, ikke? Men jeg vil sige... Og dem, der flytter fra København, som er netop meget, meget trygge på økonomien, det er jo måske også nogen, der... Men det er jo derfor, vi er med til at tage nogle tiltag mod ghettoområderne lige nu. Ikke? Det er jo fordi, vi siger, at vi er nødt til at gøre op med ghettoområderne. Vi er nødt til at få ændret på beboersammensætningen i de her områder. Og det tager noget tid, og nogle steder vil det faktisk også kræve, at vi river nogle boliger ned. Det ved jeg godt, at det har været meget, meget omdiskuteret. Ja. Men vi siger det jo åben og ærligt, vi er altså nødt til at få spredt det her ud. Fordi ellers så bliver vi ved med at have en del af de her problematikker, fordi ghettoområdet er ikke gode. Mm. Det er ikke gode steder. Men kunne man ikke plukke lidt ud sådan fra forskellige steder i landet, og så fylde dem ud i nogle af de landsbyer, som er ved at dø? Jo, gerne. Men det tror jeg bare, vi skal være bedre til, når folk kommer. Ja. Altså, vi skal blive meget bedre, tror jeg til. Med, og ikke kun folk udefra, men også danskere, der ikke har fået en chance. Altså, få dem ud i nogle små landsbyer. Gerne. Det kræver også bare, at der er noget til. Ja. Og det kræver, at der er noget arbejde. Og det er man nødt til at starte. Og der bliver jeg nødt til det. Nu vender jeg altså lige diskussionen lidt. Ikke? Fordi lige præcis noget med det der med arbejde, det er jo noget af det, vi slås helt vildt med. Ja. Og nu, det bliver endnu værre. Det bliver endnu værre. Lige nu så står vi en regering, der står og støtter op om, at der skal bygges 9 erhvervsøer lige uden for København. Ikke? Derudover skal der bygges en boligø inde i København. Ikke? Det er 10 nye øer, vi skal lave, fordi vi skal have plads til at væve inden omkring København. Mm. Ej, kære venner. Mm. Vi har sådan set fint med plads. Vi vil rigtig gerne have det at væve hertil. Altså, jeg tror... Og det koster også mange penge. Altså, de fleste mennesker her ved godt, hvor lang køen den er på motorvejen om morgenen. Ja, ja. Fordi de sidder der. Det er os, der sidder der. Det er os, der sidder og skal ind til København og venter på dag ud og dag ind. Og bruge ekstra tid, som bliver taget væk fra vores familie. Mm. Og væk fra vores fritid. Hvad med, at vi fik flyttet nogle af de arbejdspladser tilbage? Hvad med, at vi fik flyttet dem ud til os og alle andre steder på Sjælland? Jeg synes, det er super ærgerligt, at vi i dag har en regering, der udelukkende har fokus på København og hovedstadsområdet, og som åbenbart har fået sådan en tanke om, at resten af Sjælland skal sejle sin egen sø. Og det kan vi jo se på det hovedstadsudspil, man kommer med, hvor man faktisk lægger op til, at Movia, som har den samlede offentlige transport, nu skal deles i to. Ja. Så er man enten hot eller not. Ja, lige præcis. Og det er jo det, jeg kan, det er ikke, for det ikke skal være løgn. Det er jo grotesk, at vi står med at sige, jamen offentlig transport, det skal åbenbart være for dem inde i København. Så kan vi andre, vi kan så sidde på motorvejen derind, ikke? Fordi vores busser, de kommer til at lukke lige om et øjeblik. Altså nu, vi havde en stor kamp omkring bus 660R, ikke? Som lå på regionens spareplan. Fordi at man havde... Se, det er den, der kører fra Vordingborg til Møn, ikke? Ja, men det er Møn. Den kører mellem Stege og Vordingborg, ikke? Ja. Og transporterer jo i meget høj grad vores unge mennesker, der kommer ud fra Møn ind til Vordingborg for at kunne tage noget uddannelse. Ikke? Det er en af de vigtigste busruter, vi overhovedet har. Og pludselig så stod den på en spareplan hos regionen. Hvorfor gjorde den det? Det gjorde den, fordi at vi har en regering, som havde sagt, nu skal vi fjerne alle de erhvervsfremmemidler, der ligger i regionen. Så Region Sjælland har ikke brug for erhvervsfremme. Det er lige meget, for regeringen har jo sagt, at det skal være inde i hovedstaden. Okay. Så man fjernede det. Problemet var bare, at vi i Region Sjælland har brugt de her penge til faktisk at have nogle busforbindelser. For der er altså langt i Region Sjælland fra den ene ende til den anden. Derfor er vi nødt til på en eller anden måde at binde os selv lidt bedre sammen, når der ikke er nogen andre, der gider hjælpe os. Men når man går ind og fjerner de penge, hvor skulle regionen så finde de penge fra? Skulle de finde det fra sygehusvæsenet? Der, hvor vi lige talte om, ikke? Ja, og der mangler også penge. Ja, ja. Nej, så er man nødt til at komme med et spareforslag. Ja. Og i det spareforslag lå bus 660 R, ikke? Helt katastrofalt. Og jeg tog den jo op på højeste niveau i Socialdemokratiet på kongressen, og tog det med i min tale der, ikke? Og sagde, altså det her, vi er simpelthen nødt til at kæmpe det allerhårdeste, vi overhovedet kan imod det her. For vi går i en helt forkert retning. Mm. Men det er du nødt til at forvente om, fordi ellers så ender du altså med at have ubeboede områder, hvor det kun er den ældre skare, der er tilbage, hvor der ikke er nogen, der gider at flytte tilbage hen. Mm. Det vil jeg altså gerne væk fra, for vi har så meget andet at byde på. Ja. Og det kan du se, fordi folk flytter jo faktisk til. Folk vil rigtig, rigtig gerne. Ja, befolkningstallet går hvis du, i kommunen. Hvis du bare gad gøre dig den ulejlighed, det er ikke dig. Men nej. Hvis man gad gøre sig den ulejlighed og tage ind og snakke med unge mennesker inde i København, som har fået børn. Mm. Så det mange af dem søger, det er jo faktisk at få lov til at komme ud. Ja, men det er at få lov til at få noget af den plads, noget af den naturoplevelse, noget af den der, hvad skal man kalde det, mindre stressede dagligdag. Ikke? Ja. Det kan vi. Luft. Luft, ja.
Det kan vi. Vi har det. Men jeg kan også godt forstå, at hvis dit arbejde det ligger inde i København, og du ved, du skal sidde halvanden time, to timer på motorvejen hver vej. Ja, og lige om lidt, så er der jo heller ikke tog i et rum stykke tid, jo, fordi at der skal laves jernbane. Ikke? Ja, lige præcis. Og det jeg kan bare godt forstå, hvis man ved det, ja, at man så lige overvejer en ekstra gang, skal jeg så flytte til. Ja. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi havde nationale politikere, som gad at hjælpe med den udfordring, og sikre, at i hvert fald Sjælland hang ordentligt sammen. Ja, ja. Vi har tusind ting, når vi skal snakker også for meget. Og nej, det er fint. Og det er jo meget spændende, fordi man kan jo mærke, at der er en passion i år, og det er jo det, vi skal have frem. Jeg vil også gerne lige komme ind på legalisering af has. Okay, ja. Er det en god idé? Så kan man fjerne noget kriminelt der. Eller skal man holde det til det medicinære? Åh, det er et stort spørgsmål. Ja, det er. Det er også derfor, jeg stiller det. Hvor meget tid har vi her? Jeg bare tror, lige sådan en hurtig en. Jeg tror, vi bevæger os i den retning. Ja. Af flere årsager. For det første, så begynder vi jo, vi kører nu nogle forsøg med det på medicinalbrug. Ikke? Og jeg følger meget spændt med i at se, hvad der egentlig sker på området. Har et par folk, som er i gang med at prøve det af, som jeg sådan får at få sådan en mere sådan personlig relation til det, og ikke bare læse mig til noget, så prøver faktisk at snakke lidt med dem og sige, hvad er det for nogle effekter, det har også, hvad for nogle bivirkninger har altså på dem. Ikke? Ja. Og jeg vil sige, noget af det, jeg hører indtil videre, det er faktisk, at det har noget smertelindrende effekt. Altså jeg er ikke der, jeg har også læst ting om, at det kan alt muligt kurere kræft og sådan noget. Altså, der er ikke, jeg tror på den smertelindrende effekt. Og jeg vil sige, jeg tror, vi kommer til at bevæge os over i den retning. Ja. At vi et eller andet sted kommer til at finde, at folk i hvert fald har den oplevede effekt. Ikke? Så kan det godt være, at vi ikke kan finde det rene evidens for det, hvis vi spørger lægerne. Og normalt vil jeg jo holde mig til det, men man kan sige, finder vi faktisk, at dem, der bruger det, de oplever en forskel, så tror jeg også, vi er nødt til at begynde at åbne op for det. Men, og der ligger altså et men, fordi vi skal begynde at snakke om hele has. Hvis vi skal have det, hvis vi skal legalisere has, og vi er der ikke endnu, det mener jeg altså. Nej, vi er ikke ligesom Holland. Det er vi ikke. Nej. Det er vi ikke. Men altså, jeg vil så sige, der kommer også stadig mere og mere forskning, der jo viser, at hvis du kigger på, hvor farligt det er, jamen, så er det sådan set ikke specielt meget mere farligt end alkohol. Mm. Og jeg vil sige, argumentet om, at rigtig, rigtig mange sådan set bruger det, men går ud og køber det på det kriminelle marked, virker på mig også for at sige, altså, du er lidt tilbage til sådan noget forbuds-USA tilbage i 20'erne, ikke? Ja, men nu tænker jeg også på, fordi i USA, der er de begyndt at åbne op i staterne for at legalisere. Og vi begynder i hvert fald at se, at det godt kan fungere. Det kræver bare, at du får bygget helt systemet op omkring det. Jeg tror ikke på, at vi bare kan gå ud og legalisere det her. Fordi hvis vi skulle ud og legalisere det, altså, så skulle du stadigvæk have, at der var nogen, der skulle handle med nogle kriminelle bagmænd. Og hvis vi skulle gå ind som stat og sælge det, hvilket jeg sådan set helst så, hvis vi skal over i at legalisere det. Fordi hvis vi skal det, så vil jeg have kontrol med det. Altså, jeg kan ikke forestille mig, at vi bare smider det frit ud. Jeg mener, så skal vi ind og styre det, og så skal det være en eller anden form for et apotekagtigt, hvor du kan gå ind og købe det på dit sygesikring, sådan så vi har styr på, at Jacob er måske på vej ud i et misbrug af det her. Ikke? Og vi så også samtidig kan sætte ind med den hjælp. Altså, du er nødt til at komme helt derned, hvor vi har en meget klar kontrol på, hvad er det, der sker. Men det kræver jo på den anden side, at der er noget produktion, ikke? Ja. Og den produktion i dag, den er ikke eksisterende. Nej. Altså, vi vil ikke kunne skaffe has i dag, hvis vi lovliggjorde det. Nej. Men altså, Henrik Sass har jo skrevet en bog, for eksempel, ikke, omkring det, hvor han jo siger, at vi begynder at bevæge os i den retning. Ja. Og det tror jeg sådan set, han har ret i. Det var også det, jeg tænkte lidt på, men faktisk. Altså, jeg tror sådan set, han har ret i, at vi bliver nødt til, men vi er der ikke endnu. Mm. Og det vil jeg gerne slå fast, vi er der ikke endnu. Men jeg tror stille og roligt, vi bevæger os i den retning. Ja. Vi har lige nogle få, men meget, meget vigtige emner, fordi det er jo nemlig nogle af dine mærksager. Sådan en. Nu tager vi sådan en som miljøet. Ja. Hvordan går det med miljøet? Får vi gjort nok for miljøet? Taler vi miljø, eller taler vi klima, eller taler vi begge ting? Vi taler klima. Vi taler klima. Nej, det gør vi ikke. Nej. Desværre. Og vi ligger desværre rigtig, rigtig langt væk fra. Nu har vi igen brugt 4 år i en regeringsperiode på at sidde lidt på hænderne, hvis vi skal være ærlige. Vi startede faktisk ud i den her regeringsperiode med at skulle diskutere, om de havvindmøller, vi sådan set var blevet enige om at opsætte, om de overhovedet skulle være der. Vi har haft en landbrugspakke, som jo altså gjorde grin med udledningen af kvælstof.
Det er ikke godt. Mm. Det er virkelig ikke godt, og vi er travlt. Okay. Hvis vi kigger på nogle af de seneste rapporter, der er kommet, ikke? Så er der flere og flere af dem, der peger på, at vi skal nå det, der hedder netto nul udledning af CO2. Altså at vi ikke udleder mere, end vi optager i vores skove eller vores have. Det skal vi være i 2045. Det er lige om lidt. Ja. Hvis vi kigger på nogle af de andre rapporter, der kommer, så siger de, at hvis du bare holder et status quo på energiforbrug, det gør vi langt fra, vi forbruger hver evig eneste år mere og mere energi, men hvis vi bare holdt det samme niveau, så skulle vi omstille, for at holde os på under 1,5 grad, så skulle vi omstille med 5% årligt. Altså 5%, der skal gå fra fossil energi til grøn energi hvert år, ja, hvis vi skal nå de 1,5 grad. Og da vi lavede den aftale, så var det jo kun 1%, der blev overholdt, ikke? Ja, lige præcis. Af de 5%? Ja, landbrugstrækken, altså, ja. Hvis vi så siger, at 5% er 100%, så er det 1%, at de 5%, der skulle nås... Der, ja, det var så landbrugspakken, hvor vi stillede nogle sådan frivillige krav ind, kan man sige. Ja. Men hele det her, der taler vi om hele vores energisektor, hvor vi i dag bruger olie, kul, gas, som de fossile, ikke? Ja. Der skal vi altså over til sol, til vind, til bølgeenergi, til bio. A-kraft er også en mulighed. Jeg ønsker ikke at have A-kraft i Danmark. Det siger jeg klart tydeligt. Man kan se, at nogle af de lande omkring os begynder også at snakke om, og altså Tyskland er jo i fuld sving med at fjerne det. Sverige går der også store ryster om, at det måske ikke er den rigtige retning. Ikke? Mm. Men man skal jo ikke... Altså, A-kraft er en renere energiform end det andet. Ja, end kul og end olie. Kul. Men affaldsproduktet i det er bare ikke særlig rent, vel? Nej, og det har nej. Vi altså i rigtig, rigtig mange år liggende at skulle håndtere. Ja. Og derfor så mener jeg sådan set, jeg mener ikke, det er en langtidsholdbar løsning at gå over på A-kraft. Og når vi ikke har A-kraft som land, så mener jeg ikke, der er nogen grund til at gå over til at skulle skabe det. Jamen, nu vil svenskerne, de vil jo sælge. Ja, men det ønsker jeg ikke at være med på. Og også fordi, at jeg mener faktisk godt, at vi kan løse det her på andre måder. Mm. Det har vi vist igennem mange år, at vi sådan set, når vi vil, så kan vi godt være det grønne foregangsland. Det gjorde vi med vindmøllerne. Og så er det ligesom om, det er gået lidt i stå. Ikke? Villigheden til at investere i de nye teknologier, den mangler altså. Ja. Fordi de nye teknologier er på vej. Ja. Vi bliver stadigvæk bedre til bølgekraft, for eksempel. Man hører også, at man skal vælge, nu med vindmøllepark for eksempel, om det skulle være nede ved Kriegers Flak eller et andet sted, så bliver det jo så det andet sted. Hvorfor laver man ikke begge sted? Ja, lige præcis. Og det kommer vi også til. Ja. Det kommer vi til. Er den simple årsag, at vi har brug for det. Men vi kommer også til at tage en diskussion op, som det her med, at i dag, så er det en ulempe for kommunerne, hvis de, når de renoverer vores lokale skole, smider solceller på taget. En ulempe, fordi så skal de ind og faktisk lave et... Man skal lave et energiselskab, energiselskab per bygning. Lige præcis. Hvem har lavet den regel? Ja, lige præcis, ikke? Det giver mening et eller andet sted i form af, hvad er det for nogle penge, vi får ind til elnettet og alt sådan noget. Men vi er nødt til at gøre op med det, fordi her, hvor vi skal starte, vi er super travlt. Nogle af rapporterne siger, at vi har 17 år til at forvente det her. Mm. Det betyder altså, at der skal speed på. Ikke? Det vil sige, at alle de løsninger, vi kender til i dag, dem skal vi bare til at have skudt afsted. Ja. Så en regel om, at du ikke som kommune kan smide solceller på taget, væk med den og gør det modsatte. Sæt et krav om, at du skal sætte solceller på taget. Ja, ja. Altså jeg har det personligt sådan, jeg vil ikke se en eneste ny bygning, der ikke har solceller på taget. Mm. Jeg vil ikke se, at man laver renoveringer af bygninger, uden at tænke den, hvordan kan den bygning komme til at være en energiproducerende enhed. For det kan vi. Mm. Og når det er sagt, så er vores helt store udfordring, som kommer til at ramme os, det er, at vi ikke kan lære det her energi. Nej. Men det kan man vel forske i? Det kan man nemlig forske i. Og der skal bare smides massive mængder af penge ind i det her. Men det kræver så også, at der er nogen, der kan ligesom uddanne sig. Ja, der kan hvad, siger? At nogen, der er nogen, der kan uddanne sig i det. Ja, men det gør det jo. Men altså, der har vi jo sådan set rigtig gode uddannelser i Danmark. Ja. Og vi har nogle firmaer, som er rigtig langt fremme på det her. Vi har forskere, som er langt fremme på det. Men vi mangler simpelthen som stat at gå ind og sige, ved du hvad, der skal fuld speed på toget nu. Mm. Og det skal vi gøre. Altså nu ser vi, at flere og flere af vores virksomheder og sektorer faktisk går ud og siger, ved du hvad, vi vil være CO2-neutrale, vi vil være grønne inden et eller andet år. I dag var det Arla, der kom ud, ikke? Eller var det går det? Der kommer ud og siger, at hvad sagde de, inden 2050 vil de være CO2-neutrale. Ikke?
Fantastisk. Og det er super godt. Ja. Vi har haft SAS ud at sige det. Vi har haft Danish Crown ud at sige det. Hvor de går ind og kigger på landbrugsområdet og siger, hvad kan vi egentlig gøre ved det her? Mm. Ved du, hvad vi skal som dansk stat? Vi skal ind og understøtte det. Yes. Vi skal ind og sikre, at vi får den konkurrencefordel, som kommer lige om lidt. Mm. Fordi lige om lidt, så begynder resten af verden altså at efterspørge de produkter, som er lavet klimavenligt, som er bæredygtige. Der skal vi altså være foran, og det kan vi. For vi har allerede i dag super dygtige landmænd til at gøre det. Men vi skal skubbe dem over i den rigtige retning, i stedet for at sige, at det må I da se om, og hvad kan I lave frivilligt? Ja, ja, ja. Altså, vi begynder altså at se tendenserne til, at selv store virksomheder nu siger, nu skal vi ind i kampen. Ikke? Ja. Jeg kan ikke forestille mig, at man som dansk stat skal blive ved med at sidde på hænderne. Fordi hvis vi gør det, jamen, så ved vi jo godt, hvad der sker. Altså, og det, vi skal ikke med et eller andet dommedagsscenarie op. Fordi det er ikke, fordi vi i Danmark alle sammen kommer til at dø i morgen af det her. Det er jo ikke det. Men vi kan jo se, at sådan noget som 100-årshændelser kommer til at ske alt efter, hvor du befinder dig i landet. Nogle steder er det faktisk hvert år. Hver 10 år. Og nogle steder er det faktisk hvert år. Ja, ja. Du kommer til at opleve 100-årshændelser. Jo, og så sneen. Isen, der smelter. Isen, der smelter. Du kommer til at opleve meget højere havniveau. Ja, ja. Og så er der noget med det her med når først snebolden ruller. Ikke? Mm. Fordi nogle af de her effekter har altså den effekt, at de sætter andre effekter i gang. Ikke? Ja. Så det pludselig går hurtigere med, at isen for eksempel smelter. Ikke? Ja. Og det har vi super svært ved at beregne på, hvad betyder det egentlig. Men vi ved, at det har en enorm betydning. Ja. Og vi ved, at omkostningen, og det siger alle rapporter, de siger, at omkostningen på det her, den stiger, nu længere vi venter med at gøre noget. Ja. Så vi er jo nødt til, altså som dansk stat, er vi simpelthen nødt til at sige, at der skal fuld kraft på investeringen i grøn energi, og på hele den omstilling, der skal til. Derfor skal man altså lade være med. Ja. Jeg bliver simpelthen irriteret over, når vi står og diskuterer elbiler. Ikke? Fordi altså, jamen, elbiler er super godt, og vi skal over på elbiler. Men du mangler bare lige at sige B også, ikke, når du har sagt A. Fordi hvad er det, de skal køre på? Lige nu, hvis vi bare smider 500.000 elbiler ind, eller 1 million elbiler ind i systemet, så kan de altså køre på kul. Fordi i dag har du ikke grøn energi til at smide ind. Nej, fordi det er jo kul, der laver ind. Og der må man jo bare sige, at hvis vi kigger på de fremskrivninger, som Energinet for eksempel kommer med, så siger de jo, at frem mod 2030, der får vi jo nogle af de her store datalager, som Google og Facebook og sådan kommer med. Og det betyder faktisk, at vores energiforbrug stiger så markant, og det eneste sted, vi kan få det fra, det er kul. Så vores kulforbrug i Danmark, det kommer frem mod 2030 til at stige med over 100%. Okay. Og det husker vi bare ikke på. Og det var ikke lige meningen. Så hele den der forestilling om, at vi er et grønt foregangsland, den er altså ved at krakelere. Ja. Og der savner jeg godt nok, at vi som politikere tør stille os foran. Og det ikke skal være, altså jeg har stor respekt for hende, den svenske pige Greta der. Ikke? Altså stor respekt for hende. Ja, jeg kunne godt tænke mig, at det faktisk også var nogle voksne politikere, der turde stille sig forrest og sige, ved I hvad, vi har faktisk et ansvar, fordi lige om lidt, så er det dine og mine børn og vores børnebørn, som kommer til at betale regningen for det her. Og det er ikke okay. Nej. Uha, tiden den flyver. Jeg har to ting tilbage. Ja, jeg skal svare hurtigt. Jeps. Uddannelse. Ja. Der har vi noget, der hedder et uddannelsesloft i øjeblikket. Væk med det. Hvorfor? Prøv at høre her. Vi har behov. Det er vores råstof. Vores unge mennesker er vores råstof. Vi har sgu ikke guld i undergrunden. Vi har dygtige, kloge, unge mennesker, og vi skal simpelthen sikre, at de bliver uddannet bedst muligt. Prisen for det her var ikke særlig stor, men i en eller anden spareøvelse, så fandt man det fantastisk, at man skulle begrænse unge mennesker endnu mere. Den effekt, det har haft, det er, at de føler sig endnu mere stressede. Jeg gjorde det selv. Altså, jeg tog en forkert uddannelse til at starte med. Hvad så? Så skal du, fordi at du så har valgt forkert, så skal du ikke have lov til at tage en anden uddannelse. Altså, vi kan simpelthen ikke, vi kan ikke tillade, at vi skal presse folk hurtigere og hurtigere igennem systemet, sådan så de står i en ung alder, hvor mange af dem ikke er sikre på, hvad det er, de vil resten af livet. Men det skal de jo for resten beslutte. Ja, fordi det skal man jo allerede beslutte i 8. klasse. Det skal du beslutte i 8. klasse, hvad du vil resten af livet. Ja. En fuldstændig umulighed. Ikke? Vi er simpelthen nødt til at have den der fleksibilitet i vores uddannelsessystem, fordi hvis folk skal arbejde lang tid, hvilket jeg håber, vi kan få lavet om på, at man ikke skal arbejde, til man er 73, som jeg skal. Men altså, så kan vi ikke have den her tanke om, at nu tager du altså et valg for resten af livet. Jeg kan da godt forstå, at du i 8. klasse bliver sindssygt stresset over at skulle tage sådan et valg. Ja. For det er altså et stort valg, ikke? Så derfor så vil jeg sige, vi skal ikke stresse vores ungdom mere. Det har vi ikke behov for. Vi har en ungdom, der bliver mere og mere stresset.
diagnoserne på angst, på stress, de buller der ud af for vores ungdom. Depression. Ja, det er simpelthen ikke okay. Mm. Og vi er jo nødt til at sige, at det er jo ikke fordi, der er født en eller anden generation af unge, som bare ikke er lavet af et andet stof, end vi er. Ja, fordi vi har sat et helt andet pres oppefra på, hvor hurtigt ting skal gå, og hvad er det, du skal leve op til, og hvor er det, du skal sammenligne dig med alle mulige andre. Jeg synes godt, vi kan tillade os at sige, at vi skal passe en lille smule på vores unge mennesker, og faktisk hjælpe dem til at blive hele individer. Mm. Og der er uddannelsesloftet bare noget, der går i den helt modsatte retning. Ja. Så lad os få det væk, og lad os få unge mennesker, der kan træffe nogle gode valg, så de ender med at være gode medarbejdere ude på det arbejdsmarked, som de skal være på. Mm. Det var et dejligt hurtigt svar. Tak. Den sidste ting, en af de ting, du har kæmpet meget med, det er Lindholm. Ja. Lindholm er jo en ø, der ligger nede ved Kalvehave, som der skal være udrejsecenter for. Ja. I Socialdemokratiet er man jo enige om, at der skal være et tredje udrejsecenter. Men er Lindholm en god idé? Nej. Lindholm er en helt forfærdelig idé. Og hvorfor? Det var min første reaktion, og det var min grundreaktion. Vi skal jo lige huske på, at det her demokratiske samfund, vi har, jo valgte at smide den her beslutning ud til både borgmester og alle andre igennem medierne. Så der var ingen, der vidste, før at pressen pludselig ringede. Mm. Og så skal man jo finde ud af, hvad man egentlig synes om det. Og min sådan, grundreaktion i det var at sige, at det her det lyder fuldstændig galimatias. At det lyder helt forkert. Og nu mere man så er gået ind i det, nu værre ser det jo sådan set ud. Prøv nu at høre. For det første, så skulle man aldrig nogensinde have været ind i den situation, at Lindholm som arbejdsplads, som forskningsarbejdsplads, skulle være lukket. Mm. Man skulle aldrig nogensinde være ind der. Mm. Det er jo fordi, at man også mente, at selve uddannelsesområdet havde bedre ved at være selvstyrende og sådan noget. Ikke det? Den diskussion tager vi en anden gang. Ja. Nu er man så endt her, hvor det skal det, og så står vi med en ø. En ø, som vi sådan set havde håbet, vi kunne bruge til en masse andre ting. For eksempel er det et super dejligt naturområde, som vi sådan set godt kunne tænke os at bruge til nogle naturreservater. For eksempel, det kunne også være brugt til turisme. At der er mange muligheder, som jeg sådan set mener, at man skulle have fundet ud af i lokalområdet. Ikke? Møen er jo et skønt sted, hvor man sætter turismen i højsædet. Jeg er sikker på, at man kunne have fundet nogle gode løsninger. Så kommer ideen om udrejsecenter. Og der skal man altså så smide 100-125 mennesker over på en ø. For det første så vil jeg sige, selve ideen om en ø, den giver jeg ikke fem flade ører for. Ja, hvorfor? Fordi jamen, der må være meget god symbolpolitik. Ja, nej, og det er der. At hvis du ikke opfører dig ordentligt, så ryger du ud på en øde ø. Og så er det jo så, at folk måske hellere opfører sig lidt ordentligt. Ja. Lad os dele den op i to, ikke? Altså, fordi hvis det nu havde været en ø, så kunne vi have diskuteret ud fra det. Og det er også derfor, at den diskussion tager vi lige en anden gang. Fordi det kunne vi have diskuteret. Det her, det er ikke en øde ø. Mm. Det her, det er en ø, hvor der faktisk er så lavvandet, at du i store dele af året kan gå derfra. Jeg ved godt, det kan blive koldt vandet, ikke? Så også tider, hvor der er is på, så kan du gå over isen. Derudover så er der en dejlig havn med masser af løsbåd. Og dem kunne de jo så snuppe. Det er nemt at komme til Lindholm, og der er absolut ingen problemer i at komme derfra. Og selv når det så er sagt, så kommer færgen til at sejle, så de behøver ikke engang at skulle ud og svømme. Mm-hmm. De kan bare tage færgen. Hvad er det så, der sker? Der, hvor de er i dag, der ligger de altså 6 km uden fra et lokalsamfund. Der er ikke noget offentlig transport. Det vil sige, at de er nødt til at få fat i en cykel, for så at komme ind til nærmeste sted. Ikke? Det er faktisk en lille smule mere besværligt. Her der skal de hoppe direkte ned på en færge, som sejler dem midt ind i et lokalsamfund, hvor der går en bus lige foran næsen på dem. En bus, som ud over det transporterer vores unge mennesker til uddannelse. Den skal de så ind og sidde i. Og derfra kan de altså på cirka en time komme til hele vejen op til København. Det meste af Sjælland kan de nå. Det vil altså sige, at vi placerer dem, i stedet for at placere dem en lille smule afsides, som vi havde gjort nu, ja. Så placerer vi dem altså midt inde i samfundet. Så bliver det vel også integreret? Ja. Nej, men det er jo det, de ikke gør. Det er jo det, de ikke gør, fordi du får stadigvæk økul. Mm. Altså hvis man har været på Lindholm, og det ved jeg godt, det er ikke alle, der har været på Lindholm, og i meget lille grad de politikere, som har fundet på den her skøre idé, ikke? Fordi de aner jo ikke noget om Lindholm. Altså de har jo bare bedt administrationen om at finde den første bedste ø, ikke? Ja, fordi det er mere, det er mere symbol i, at det skulle være en ø, ikke? Det er rent symbol. Men de behøver jo ikke at tage en offentlig bus, jo.
Fordi er det ikke noget med, i Kalvehave har man samlet sammen til en bus, der kan køre direkte til Christiansborg? Ja, lige præcis. Det er jo et af de tiltag, som vi har været nødt til at tage. Altså vi er jo selv som socialdemokrater, har vi taget masser alle de tiltag, vi kunne finde på. Og heldigvis var der mange andre kræfter i Kalvehave, som har hjulpet til med også at finde på gode idéer. Ikke? Ja. Og der er bussen en af tingene. Og ved du hvad? Er det ikke det, vi er nødt til? På dyb frustration og desperation, at folk de tager de tiltag? Jo. Altså huse bliver ikke købt selvfølgelig, og prøve at blive solgt, ikke? Forsikringer stiger på de forskellige forretninger og så videre. Altså, men vi har hørt de her historier, Jacob, helt fra starten. Ja. De er jo kommet løbende ud, og de bliver ved med at komme. Fordi, vil jeg så også sige, at vi jo har været gode, der har været en lokalbefolkning, som virkelig har stået skulder ved skulder, og sagt, ved I hvad, det her det kæmper vi altså imod med nemmere. Men det har også bare vist, hvor tåbelig beslutningen er. Altså, du har fredet områder lige omkring. Du har fugle, der yngler på Lindholm, som du er nødt til at gå ind og fjerne nogle af de habitatsforpligtelser, der ligger. Du har problemet med, at det ikke er en øde ø. Det ligger midt i et lokalsamfund, hvor der ligger sommerhusgrunde, hvor du har en dejlig havn, der sådan set om sommeren sprudler. Alt det der, det går du ind og simpelthen fjerner benene under. Og siger, ved du hvad, det er vi pisse lige glade med. Og så er vi tilbage til det der med, jeg mener faktisk, at vi har en regering, som er fuldstændig ligeglad med Sjælland. Derfor er de der ligeglade med Sydsjælland, og der var ud over det, var der jo ikke nogen politikere, der havde ansvar hernede. Vel? Så vi står tilbage med, at så har man bare smidt den herhen. Hvis man nu havde kunnet pege på, at man løste et problem, ved du hvad, så havde vi fra Vordingborg Kommunes side også været villige til at hjælpe til. Det er jo ikke fordi, at man i Vordingborg Kommune siger, at vi vil overhovedet ikke have noget med noget at gøre. Hvis der nu havde været et ordentligt forslag, hvis vi var taget med ind på at finde en løsning, så havde vi da gerne ville hjælpe. Men her der får vi altså trukket noget ned over hovedet, som ødelægger vores lokalsamfund, og som ikke løser noget problem et andet sted. Man flytter et problem fra Jylland til Sydsjælland. Det er det. Og hvor meget betaler man så for det? 759 millioner kroner. Og jeg vil sige, jeg tror, du skal få svært ved at finde en eneste med bare lidt viden omkring Lindholm, om hvad det har kostet historisk at bygge derovre, som faktisk tror på, at de 759 millioner holder sådan en pris. Ikke? Ja. Fordi, altså, når først de begynder... Det lyder som så kommer det astronomisk mange penge, altså. Og det er det. Det var et af de dyreste tiltag på finansloven. Mm. Altså, det er det, vi står tilbage med. At det skal vi bruge på de her 100 mennesker. Og med hvad grundlag? For det er jo noget af det, som vi har den politiske tilgang til det, kan man sige. Altså, jeg bruger meget tid på at både tale internt i Socialdemokratiet, men jo også på at sende spørgsmål ind mod borgen og sådan noget, som vi kan få svar på. Og nu tager jeg det, tror jeg. Ja. Jo, altså, vi tager 100 mennesker, som vi skal fjerne, med det grundlag, at vi er nødt til at splitte de to grupper op. Ja. Fordi de to grupper, den ene gruppe laver så meget ballade, at det går ud over den anden gruppe. Ikke? Mm. Og derfor så har vi nogle interne uroligheder over på Kærshovedgård. Mm. Så vi er nødt til at tage de to ligesom grupper. Ghettoerne, ikke? Det kan du godt sige. Det kan du godt sige. Så er vi nødt til at tage den ene gruppe og fjerne. Det vil altså sige, at vi åbenbart har en regering og et Dansk Folkeparti, som mener, at den gruppe af afviste asylansøgere, som ikke hører til den kriminelle og dem på tålt ophold, men den anden gruppe, de er åbenbart mere værd end folk i Kalvehave og Møn. Det er jo det, de siger til os. Okay. Fordi vi skal åbenbart splitte det op i to, fordi at de ikke kan være sammen med de almindelige afviste asylansøgere. Mm. Men de kan åbenbart godt være sammen med lokalbefolkningen på Møn og i Kalvehave. Det er der ikke nogen problemer i. Mm. Og det er der, hvor jeg siger, at det her det er simpelthen respektløst. Og så er det et respektløst brug af penge. At man bruger så mange penge på symbolpolitik, det fortæller mig bare, at den politiske virkelighed er blevet så fjern. Altså, der er blevet så langt fra os til Christiansborg, at de ser kun deres egen næstip, og de ser simpelthen ikke, at der altså er nogen, der knokler for at få et samfund til at fungere. Noget af det, vi snakkede om, ikke? Hvorfor var Vordingborg et dejligt sted? Jamen altså, hvorfor vil man gå ind og ødelægge det? Mm. Ikke? Og det må jeg sige, at jeg er hovedrysten over for det, jeg forstår det ikke, og jeg håber på, at man straffer den siddende regering hårdt, ja. Og DF særligt ved det kommende valg. Fordi altså, at man har så stor foragt over for borgerne, og tror, at de er så dumme, at man kan bruge en lille milliard kroner af de penge, som vi mangler, alle de steder, som dig og mig lige har diskuteret i velfærdssamfundet. Ja, ja. Der er ikke et af de steder, hvor jeg ikke har råbt om, at vi mangler ressourcerne. Mm. Men vi har åbenbart en lille milliard til 100 mennesker, der skal sidde på en øde ø.
ja, som ikke er øde. Som ikke er øde. Og derudover, det er jo så kun omkostningerne ved at producere det, ja, og så til drift det, ja, ja, første år. Derefter så kommer driften i alle de efterfølgende. Hvad skulle man så gøre med de 100 i stedet for? Det diskuterer vi jo stadigvæk, hvad man skal. Altså, vi i Socialdemokratiet er vi jo for et tredje udrejsecenter. Altså, ja. Jeg tror personligt, der er flere forskellige løsninger. Der er den løsning at bruge nogle af de steder, som har været asylcenter. Og der kunne man sådan set godt... Ja, det er jo bygget. Det er bygget. Det er jo lige til at flytte ind. Ja. Det har vi sågar her i kommunen, ja, har vi steder, ikke? Mm. Og så tror jeg, man skal dele den mere op. Så jeg tror faktisk, man skal tage gruppen og dele den mere op. Jeg tror ikke, sige, hver by tager tre? Eller sådan. Nej, jeg tror ikke, vi skal helt derned. Men jeg tror godt, du kunne sige, at du måske tog fem steder, for eksempel, og sagde, ja, så har du 20 borgere. Kan vi få kontrol over dem? Ja. Det kan vi nok godt. Det kan du, i et eller andet omfang kan du bedre klare det, ikke? Ja. Og så tager du nogle af de steder, vi allerede har bygget, så du ikke skal bruge etableringsomkostninger på det igen, ikke? Altså, det kunne være et bedre brug af penge, og du kunne faktisk måske få styr på det. Og måske var der faktisk også steder, som du kunne bruge noget lokalsamfund til at hjælpe til med, så vi ikke fik de store problemer. Mm. Altså, for det tror jeg godt, vi kan. Men vi vil gerne være med til at finde løsninger. Vi orker simpelthen ikke sådan noget udemokratisk med, at man får trukket en fuldstændig vanvittig løsning ned over hovedet. Og jeg vender tilbage til det der med at sige, at det eneste, det viser mig, det er, at de politikere, der sidder på magten i dag, de må have foragt over for deres borgere. Vil Socialdemokraterne kunne lave det om, hvis det bliver Socialdemokratiet, der kommer til magten? Ja, det kan vi lave om. Og det kan man? Vi kan godt lave det. Man har jo hørt før, at der er blevet vedtaget et eller andet fra en siddende regering, og så er der kommet en ny regering til, og så er det bare ærgerligt, fordi det er vedtaget. Ja, og det er der ingen tvivl om. Det er jo vedtaget. Altså, ja, lige det er jo vedtaget, ja. Og de kører jo den vej. Men der er ikke bygget noget. Vi er slet ikke i nærhed af, at man går i gang med byggeriet derovre. Vi bliver ved med at kæmpe imod. Og så vil jeg sige, at Socialdemokratiet stemte jo gult. Det har været oppe de fleste steder. Det gjorde vi jo, fordi at vi synes, det havde været useriøst, helt ærligt, at gå ud og stemme nej til et tredje udrejsecenter, når vi selv har været ude at sige det. Mm. Så det vil vi egentlig godt støtte op om. Ja, fordi man skal jo lige præcisere, at det, der blev stemt om, var, om der skulle et tredje udrejsecenter, men ikke hvor. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Det var en finanslovsbeslutning om, om man skulle arbejde videre med det tredje udrejsecenter. Ikke? Og det er så det, man gør. Og det stemmer vi jo så gult til, fordi vi på den ene side siger, ja, vi mener, vi skal over i et tredje udrejsecenter. Mm. Men placeringen på Lindholm, den er godt nok ikke gennemarbejdet. Mm. Altså den er over, og det kan vi jo se. Men altså, er det vi kan jo se det på alle de ting, der er kommet frem, at den er overhovedet ikke analyseret. Men er det ikke kun dig som lokal folketingskandidat, som synes det? Altså en socialdemokrat over i Jylland kunne vel omkring lige der i Kast, ville vel synes, at det var en fantastisk idé, ikke? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Nej. Jeg vil sige, dem jeg taler med, selv de jyder, så hvad vi har i partiet, de synes ikke, at Lindholm er en fantastisk idé. Nej. Altså, jeg tror egentlig, de fleste, som bare har en lille smule respekt over for sit erhverv som politiker, og som har en lille smule respekt over for alle andre, sådan set godt kan se, at det her, det er en håbløs beslutning. Mm. Det er der så åbenbart nogle politikere, der ikke kan se. Mm. Men altså, vi kan ændre det, fordi vi har, og vi mener det stadigvæk, at Lindholm er ikke den optimale placering. Nej. Så ved jeg godt, at vi blev skudt i skoene af andre partier, at vi ikke mener det fuldt ud, fordi vi stemte gult og sådan noget. Det er sådan noget politisk fnidderfnader, hvis du spørger mig. Fordi der er jo snart valg. Jo. Vi vil alle sammen kunne finde steder, hvor at alle partierne har stemt gult til et eller andet. Mm. Og jeg vil også sagtens kunne gå ud og angribe de andre partier for, at jamen, hvorfor stemmer I gult der, når der er noget, I ikke er enige i, osv. Ja, ja. Det gider jeg faktisk ikke forholde mig til. Mm. Jeg forholder mig til det, vi har sagt. Og det, vi har sagt, det er, at vi støtter et tredje udrejsecenter, men Lindholm, hele den diskussion omkring placering, den er vi simpelthen nødt til at starte forfra med. Den skal undersøges, den skal gennemanalyseres. Ja. Og jeg siger så bare, det kræver, og det skal være helt tydeligt herfra, det kræver jo også, at vi står stærkt. Og jeg håber, at vi som Vordingborg står stærkt efter et folketingsvalg. Ja. Sådan så vi kan påvise og sige, prøv lige at høre her, kære venner. Vi mener det altså alvorligt. Mm. Ja. Det er vigtigt, fordi hvis vi skal ændre den her beslutning, der er jo ingen tvivl om, og det har du jo lidt ret i der. Der er ingen tvivl om, at alle sidder og tænker, jeg vil da heller ikke have den. Og det gør vi jo, altså lad os da være ærlige om det. Men når det er sagt,
Så selvom man gør det, så har de fleste altså også nok fornuft til, at de godt kan se, at bruget af penge og alle de udfordringer, der ligger på Lindholm, ikke, med at der ikke er nogen kloakering og så videre, så videre, ikke? Det er altså udfordringer, som er så store, og det er så lidt respekt at udvise over for folk, at det kan man ikke støtte op om som politiker. Nej. Lad os lægge den der. Ja. Brian, allersidste ting. Ja. Hvorfor er det, at man skal stemme på dig, og hvorfor er det så vigtigt at stemme lokalt? Altså, jeg synes jo faktisk, den sidste sag, vi får snakket om her, er måske et rigtig godt eksempel på, hvorfor det er vigtigt at stemme lokalt. Fordi selvom man som parti har nogle meninger, så er der jo ingen tvivl om, at de holdninger, vi har helt lokalt, og det er jo, jeg er jo formentlig den socialdemokrat, du kan finde, som er mest tydelig på min aggressivitet over for en beslutning omkring udrejsecenter på Lindholm. Ikke? Og jeg vil jo kæmpe til sidste blodstråbe for det her, det aldrig nogensinde kommer til at ske. Og i det hele taget, uanset hvor du kigger hen, hvis du kigger på den økonomi, vi har i kommunen, udligningsordning, efter et valg kommer vi til at skulle kigge på en udligningsreform, der forhåbentligvis skal sende nogle flere penge i retning af de kommuner, som vi selv hører til, altså dem, som i dag ikke har nok penge til velfærd. Mm. Der er det altså rigtig, rigtig vigtigt, at vi har en stærk lokal stemme. Nu fik vi valgt Michael Smed som borgmester her sidste gang. Michael og jeg, vi arbejder meget tæt sammen, og det gør vi jo, fordi at vi ser, at altså, hvis han skal kunne lykkes bedst muligt som borgmester med at gøre det bedst muligt for Vordingborg Kommune, så er han også nødt til at have et direkte, hvad skal man sige, link ind til Christiansborg. Og jo, selvom Michael han er god til at tage fat også i Mette Frederiksen og sådan noget, så er der noget andet i, at vi har en direkte kontakt. Vi ved, hvad der sker. Vi taler ligesom samme sprog et eller andet sted. Ja, ja. Vi ser de samme lokale udfordringer, og det er det, vi arbejder for. Mm. Derfor så vil jeg sige, hvis man ønsker at ændre på Lindholm, hvis man ønsker at sørge for, at vi som Vordingborg Kommune også får flere penge til velfærd fremadrettet, og i det hele taget for ændret noget af alt det, vi har snakket om, så er man nødt til at stemme på en lokal kandidat. Og det skal man altså huske, når man går ind, uanset hvad man så stemmer, vil jeg sige. Så skal man altså huske, at man skal stemme på en lokal kandidat. Og så vil jeg så sige, så tror jeg, at det gælder nok mange af partierne. Jeg kan nok have godt af lidt ungdommelig fornyelse, uden at skulle gøre mig selv alt for ung. Og ikke så meget indspistet. Ikke så meget indspistet. Du hedder jo ikke Petersen, L.V. Petersen, eller andre af de samme efternavne, der går igen i forskellige ting. Altså, jeg kommer jo fra Ellemann Jensen, dem er der også et par stykker af. Jeg kommer fra en familie, der absolut intet har haft at gøre med politik. Ikke? Det ligger dem meget fjernt egentlig overhovedet at skulle snakke politik. Jeg har så altid haft en politisk interesse af nogle helt andre årsager. Egentlig, at jeg bare gerne ønskede at hjælpe. I første omgang var det at hjælpe min far. Og senere blev det andre, jeg ville hjælpe. Ikke? Ja. Og det er sådan set mit grundlag. Det er der, mit hjerte ligger, det er at kunne gøre en forskel for nogen. Og det tror jeg stadigvæk på, at jeg kan. Mm. Så man kan sige, noget af den der ønsket om at ændre på nogle ting, ønsket om at sige, at vi skal i en anden retning, den tror jeg ligger stadigvæk hos en god del af den nye generation. Og det ser jeg så også hos andre partier, vil jeg rose nogle af dem for. Og jeg ser det tydeligt på i Socialdemokratiet, at den nye generation, der er på vej, er med til at presse på nogle ting, og på at for eksempel vores kamp for klimaet, at den går noget hurtigere og bedre, end vi tidligere har set. Ikke? Så derfor så vil jeg sige, jeg håber, man vil sætte sit kryds her, fordi hvis man som mig mener, at vi skal have ændret på velfærdssamfundet over i en retning, hvor vi faktisk begynder at putte velfærd tilbage i velfærdssamfundet, hvis man som mig mener, at vi skal tage udfordringerne på klimaområdet og på miljøområdet, som vi ikke fik snakket så meget om, at tage det alvorligt, så har vi travlt. Og hvis man mener det, jamen, så tror jeg altså, man gør klogt i at sætte sin stemme på en lokal socialdemokrat. Ja. Der var en masse ting, vi selvfølgelig overhovedet ikke nåede at komme ind på. Men hvis man er interesseret i at hive fat i det, så er det jo også nemmere, når man er lokal, ikke? Det er det bestemt. Hvor kan man få fat i det? Jamen altså, jeg prøver på at komme rundt og banke på så mange døre som overhovedet muligt i kommunen, men jeg når nok ikke dem alle sammen. Der er noget med, der er en café. Vi har inde i Vordingborg, lige ved Rådhuset, på Rådhustorvet. Der har vi, hvad vi kalder den socialdemokratiske café, og der kan man komme og tage fat i. Og ellers så vil jeg sige, på jeg har en hjemmeside, jeg har en Facebook-side, hvor man kan følge med. Der står mit telefonnummer. Jeg har ikke flere telefonnummer, jeg har ét telefonnummer, så man kan sagtens fange mig.
Og det vil jeg faktisk opfordre folk til at gøre, fordi det er heller ikke alle, som jeg når rundt og snakker med, og det er nogle gange frustrerende faktisk, at man ikke når det hele. Men jeg vil rigtig, rigtig gerne stå til rådighed. Jeg vil rigtig, rigtig gerne lytte. Ja. Så det håber jeg, folk vil gøre. Og ellers så kan man komme ned i caféen. Det er man meget velkommen til. Brian, vi fik godt nok meget tid til at gå. Det var godt. Det går stærkt. Det går. Held og lykke i kampen. Tak. Ja.